og velkommen til Sightfood. I dag der skal vi lave noget lidt specielt. Vi skal nemlig bruge de her ingredienser, nemlig insekter, fordi det er rigtig godt for klimaet. Insekter de er også vildt sunde, fordi de indeholder rigtig meget protein. For eksempel de her crickets, de indeholder 69% protein i den her pose. En af de ting, vi skal lave, det er honningristede græshopper. Det vi skal bruge, det er bagpapir, en pande, sådan nogle sticks eller sådan noget, som man kan putte græshopperne på. Så skal vi bruge noget honning, og så selvfølgelig græshopperne. Pas på. Jeg lægger lige på. For at præsentere dem lidt sjovt, så kan man prøve at stikke sådan en pind igennem mave på dem, så de ligger på pinden som en restop, og så sætte dem ned i glas. Så ser det også lidt pænt ud imens. Okay. Sådan der ved lungen. Sådan der har lungen. Vil du prøve? Eller? Ja, vi prøver bare samtidig. Jeg skal bare det med mest honning på, så jeg kan smage det. 1. Er du klar? 1, 2, 3. Tager det helt ind i munden. Man skal bare tænke på det cornflakes. Fordi det smager det egentlig godt. Det er mere tanken om, man har et insekt ind i munden. Man skal bare vende sig til det, tror jeg. Helt ærligt, jeg tror også, det er noget med vores opdragelse at gøre. Eller vores kultur, måden som vi har lært det på. Fordi altså i Asien, der havde de jo bare, der havde børn bare rendt herhen, og så havde de bare snuppet dem alle sammen. Det næste, vi skal lave, det er nogle chokoladesnacks med melorme og buffalo worms. Det, som vi skal bruge til de her chokoladeorme, halløj, det er en gryde, noget chokolade, et vandbad, en skål, to skeer og sådan nogle små silikoneform. Og sidst, men ikke mindst, ormene. Når man er færdig med at putte det i formene, så kan man smide lidt krymmel over dem. Og når det er gjort, så skal de på køl. Smager det godt, det her? Skal jeg være helt ærlig? Ja. Okay. Jeg er ikke vant til at spise melorm, så jeg tror, det er i hvert fald noget, som man lige skal spise et par gange. Jeg synes, den første smag, man får i munden, den er sådan lidt melormagtig. Det synes jeg virkelig var god. Jeg synes bare, den smag, der kommer efter, den der meget dejlige, det er chokolade. Altså, alting det smager bare godt med chokolade. Men man skal lige vente sig til det her. Det var alt for Sightfood for denne gang. Hvis I synes, at det var en spændende og udfordrende video, så kan man søge på alle mulige andre opskrifter på nettet. Eller I kan prøve dem her, som vi også har prøvet at lave. Ja. Og hvis I godt kan lide at se sådan nogle Sightfood-videoer her, og har lyst til at se flere Sightfood-videoer, så kan I bare kigge ind her på Sightfoods YouTube-kanal.